Sådan, så er ugens MC opladet, så den er klar til at blive vist frem for jer, og I kan høre meget mere om den lige her. Ugens MC i den her uge, det er nemlig den her fede CE04 MC scooter. Cyklen her, den har en masse gode features. Hvis der vi kigger herop foran, så er der et 10¼ tomme TFT farvedisplay, og der er mulighed for både at styre musik, telefon, opkald og navigation med kort på op igennem skærmen der via ens telefon. På den her model, der er også opbevaringsrum under sædet, men det er ikke sædet, man åbner her. Det er simpelthen sidedøren. Og hvis vi åbner sidedøren her, så er der opbevaringsrum med lys i, og der er plads til en hel hjelm, som vi har lige her. Cyklen her, den har også det, der hedder Quick Charge Option. Og det betyder altså, at du har mulighed for at lynoplade batteriet på den her, så det går rigtig stærkt, når det er. Og det kan man gøre enten med en wallbox, ligesom jeg har hængende her omme bag mig derhjemme. Og ellers så kan du også køre ned i byen, hvor det her oplader, de står. Og så er det ellers bare plok 9 her foran. Og så er du hurtigt kørende i løbet af kort tid. Så skal det være dig, der når at stikke af med den her fede, fuldelektriske MC scooter. Så kig ind til os. Der er mulighed for at prøve at køre den her model, både i farven og i ølgod. Og så kan det være, at det er dig, der bliver forelsket i den her, og stikke af med den. Vi ses derude.